Okay, vil du bare lige lave et hurtigt klap? Jeg hedder Christian Kirk, og jeg er Creative Director of Interagency og Interpublic. Jeg er med i Super High and Underground som udstillingsdesigner. I virkeligheden tror jeg, jeg har taget Nikolaj Kunsthals titel og har prøvet at visualisere den. Hvor jeg har ladet mig inspirere af modebranchens iscenesættelse. Måden det er lavet på er, ligesom vi har lavet de her light beams, som ligesom går fra det ene sideskib over til det andet og laver en masse sådan krydsfelter af en kejle, som ligesom overfortæller eller overexposure værkerne. Som ligesom på en måde putter dramaen ind i kunstudstillingen og prøver at tage det der sådan white walls setup væk fra det. Så det er på en eller anden måde en overdramatisering af udstillingen, og hvor udstillingen heller ikke er tøj og mode, det er kunstnere, der laver kunstværker, men måske inspirationen for mode i højere grad er en iscenesættelse og en fortolkning af værkerne.